Hvad sagde han? Ej, jeg ved ikke rigtig. Ej, jo. Anton, kom nu. Okay. Ved du, hvad han sagde? Nej, hvad? Han sagde, at vi bare skulle være venner. Og den der biograf tog bare for sjov. Totalt lamt. Ej. Hvad var det? Skal vi ikke tænke på? Det sker tit. Ej, helt ærligt. Hvad fanden var det? Jeg troede, du sagde, at vi var alene hjemme. Jeg ved godt, det lyder latterligt. Men kan vi holde på en hemmelighed? Bare dig og mig? Ja, selvfølgelig. Det er, fordi det spørger her. Ej, helt ærligt. Det er da for latterligt at tro på spøgelser. Det er altså rigtigt. Sådan har det altid været. En gang imellem, så larmer det. Jeg har aldrig set noget. Prøv at... Tager du pis på mig? Har du lyst til at høre historien? Ja. Altså, det er da lige vildt cool, hvis der er spøgelser på loftet. Ikke spøgelser. Et spøgelse. For mange år siden, så boede der en ung pige her i huset. Hans mor var død, og hun levede sammen med sin far. Okay. Hans far var et rigtig ondt menneske. Og når pigen skulle straffes, så låste han hende inde på loftet. Så en dag, så slog det klik for ham. Han gik helt dem op, og så slog han hende ihjel. Så det er hende, man kan høre en gang imellem. Hun går åbenbart ikke de andre piger. Det sker oftest, når jeg er alene hjemme. Jeg er også den eneste i familien, der kan høre hende. Hvornår skete det her lige? Det skete. Hvad er det, der sker? Aner det ikke. Strømmen er vist nok gået. Kom, jeg ved, hvor sikringen er. Fuck. Du skulle aldrig have fortalt den historie. Åh, fuck. Det virker bare aldrig, det lort. Ej, vent. Synes du sagde, at du ikke troede på spøgelser? Stop. Fuck. Hvad sker der? Jeg ved det ikke, jeg tror det.
have det med mig at gøre? Jeg skal bruge en menneskekrop. Hvorfor lige mig? Thank you.